Nu skal I spidse jeres ører, fordi at vi har lavet det, der hedder en Patreon. Vi gerne vil gøre. Fordi det her eventyr, det fortsætter med at blive mega nice og federe og federe. Og jeg har lige besluttet mig for, at jeg bliver på Moana i 6 måneder mere. Og det gør, at hele vlog-projektet, det er blevet reconsidered. Indtil nu, der har det sådan primært været til familie og venner. Og det er egentlig ikke, fordi vi laver det om, men vi kunne rigtig godt tænke os at blive bedre til at lave video, og vi kunne rigtig godt tænke os at blive bedre til at formidle det, vi laver. Og vi følger jo enormt mange sejlerblogs selv, og følger med i deres eventyr, og vi kunne godt tænke os lidt at give tilbage til den pulje. Så jo mere at I engagerer jer på YouTube, jo mere kan andre mennesker måske også få lov til at være en del af vores eventyr. Og derfor så har vi oprettet det, der hedder en Patreon, som er en hjemmeside for kunstnere og artister på en eller anden måde, som det er sådan lidt crowdfunding-agtigt, hvor at man kan melde sine projekter til, og så kan man få nogle patrons. Ja, nogle følgere. Nogle følgere, som så giver et bidrag, når man laver noget nyt. Det betyder, at hvis man har lyst til at støtte os, så melder man sig til på den side. Man melder sine betalingsoplysninger og hele shitet til, og så kan man vælge, hvor meget man vil støtte med, og så støtter man hver gang, vi lægger en ny video op. Så det er selvfølgelig sådan en lille smule omfattende, at man skal tilmelde sig sådan, og vide, at man skal betale hver gang. Men det skal også lige siges, at man kan lægge en, nu er det per video, at man betaler, og man kan lægge en begrænsning på, så hvis nu at vi smider 8 videoer, behøver man ikke at betale for alle 8 videoer. Man kan godt man vil maks betale et maksbeløb. $3 om måneden. Ja. Så på den måde, så kommer vi ikke og snyder. Lige flyt dig, altså let rumpetten, søster Marisol. Vi bruger enormt meget tid på at lave videoer, og det er ikke fordi, at vi håber på, at vi skal tjene penge på det her. Det er heller ikke fordi, vi håber på, at vi skal kunne rejse videre på de penge, men det handler om, at vi måske på et tidspunkt får brug for noget udstyr. Min computer, den er lige ved at stille træskoene, og så er det også rigtig fedt at få lov til at mærke, at der er nogen med, måske både hjemmefra, men også ude fra verden. Johannes han bliver sendt hjem om 2 dage, og så er det mig, der fortsætter eventyret et par måneder alene, og så må vi se, hvad fremtiden den bringer. Men jeg lover, jeg nok skal, eller Johannes har lovet, at han nok skal lave noget video hjemmefra også, så Christine og Olemitte og børn, de også skal følge med, hvad jeg laver. Det er ikke kun skal se, hvad jeg laver. Hvor er Johannes henne? Hvor er Johannes henne? Ja. Vi håber rigtig meget, at der er nogen, der har lyst til at støtte os på den her måde. Ja. Støt os på Patreon. Det er mega fedt at høre fra jer, når I kommenterer og deler og liker. Og tak fordi I følger med derhjemme.